Det er jo et lille venskabsprojekt mellem unge tosprogede på den ene side, og så pensionerede ældre på den anden side, hvor at de unge mennesker lærer dansk sprog, dansk kultur og baggrund, og de ældre samtidig får øjnene op for nogle nye ting i deres tilværelse. Jamen det skulle jo være hurtigst muligt at tage kontakt til kommunen, så de kan få fat i de ældre pensionister. De har mange gode grunde til at gerne vil i aktivitet, enten fordi det keder sig, eller fordi de har noget, de gerne vil af med, eller de får indhold i tilværelsen.